Hej, Torben her. Jeg skulle lave en anmeldelse af den her maske, Zero-masken fra Omer, som jeg har modtaget her fra Shopprop, efter at have bestilt den i snart 2 måneder. Men nu er den kommet, og den er kommet som en afløser for en Mystic-maske, jeg valgte at træde på under en tur op i Nordnorge. Så og der gik jeg overvejet lidt, hvad jeg skulle købe, og jeg så den her anmeldelse af Zero-masken på nettet. Og så tænkte jeg, at den skal jeg prøve. Den ser rigtig smart ud, og de lovede bedre field of view på den og lavere volume. Og derfor så har jeg bestilt den ved Shopproof, og som sagt, så gik der på måneder, og så var den her. Jeg har også et par andre masker, jeg har sammenlignet dem med. Så det her er min helt uforbeholdende mening om, hvordan er masken sådan lige er, når jeg tager den ud af kassen. Jeg har ikke været ude at dykke med den endnu, men det kommer jeg nok snart. Så er det her kun lige for, at I bare lige kan se det. Så here goes. Umiddelbart, når man lige tager masken op og kigger på den, så er det, kan man se her, at den har en ret speciel look. Selve okularen er sådan lidt skæve, og jeg var egentlig under det indtryk, at de var sådan skråt stillet i forhold til synsvinkelen. Men det er de faktisk ikke. De er egentlig parallelle med ansigtet, og det skuffede mig egentlig lidt, fordi jeg havde faktisk troet, at der faktisk vil være en anderledes vinkel på glasset, sådan at man kunne se, hvad skulle sige, lidt mere, man får lidt flere grader på sit field of view. Så derfor så studsede jeg lidt over, at man havde bare ændret facongen på glasset. En anden ting, jeg hurtigt lagde mærke til, det var, at heroppe i toppen, nu er det sådan, at jeg er så tykpandet, at jeg har tit problemer med, at hvis jeg har en maske, der har for høj kant, som for eksempel på en af mine allerførste masker her, sådan en strato-maske her, så gør det, at den simpelthen går op og presser på mit pandeben. Og det, især når det går dybt, så gør det sgu ret ondt til sidst. Så derfor så har jeg altid sørget for at få nogle masker, der ikke har den her øverste kant. Den her øverste plastikkant, som jeg synes godt kan gøre lidt ondt. Og der lader jeg mærke til med det samme, at den er fjernet ved Omer-masken. Den har gummi nede i sådan en fin vinkel, så den passer bedre på ansigtet. Så lader jeg også mærke til, at selve udsnittet på masken ser ud til at være meget lille. Den går hurtigt ind til ansigtet, kan man sige, så der er ikke så meget overskydende gummi rundt om, der ligesom kan sidde i vejen, når man skal have hætten på. En anden ting, jeg hæftede mig ved, var selve låsesystemet, som Omer har valgt at fastholde. Jeg må indrømme, at låsesystemet er ikke min kop te. Jeg er meget mere til Esclapes. Låsesystemet, og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan give en lille demo af, hvordan det ser ud. Selve Omers låsesystem består af en vippekontakt, der holder selve plastikremmen på plads, sådan at når man strammer masken, så klikker den fast i selve kontakten her, og så skal man ind for at kunne påvirke den her maske her, for at kunne udligne den igen. Og det er umiddelbart så, når man har den sådan ovenover vand, så ser det måske meget fornuftigt ud, men jeg har det sådan her, når jeg er under vand og har mine handsker på og har behov for at justere min maske, så synes jeg, det virker ikke særlig gennemtænkt. Det gør det nu heller på den gamle Strato-maske, jeg har, hvor det de gode gamle vippeknapper, der skal ind og ud af dem, de er jo kendt for, at de knækker i et væk. Jeg synes, en maske som for eksempel Esclapes-masken har et sindssygt godt system. Et dejligt system her, hvor man simpelthen bare hiver, og når man så skal udløse den, så kan man selv med handsker på, så man bare trykker knapperne ind, og så trækker man simpelthen ud. Og det er, synes jeg, virker ret effektivt, det her system her. Men det er Esclapes-masken. Den her, det er den farvede maske med gul glas, som jeg købte sammen med Moseloven for at jage multer. Ikke for at jeg skal slå et slag for Esclapes-masken lige nu, men den er faktisk også ret genial i sollys. Den er lavet specielt til fiskeri i Middelhavet, hvor den tager brydningen fra vandet. Det skal være noget med lysets gennembrydning af overfladen, og så er det de gule glas, eller jeg kan ikke helt gennemskue det. Men faktum er, at når man dykker med den i sollys, så synes tingene er lidt mere klar ud. Det er det kammerudgave fra Esclapes, faktisk også en relativt lækker maske, og den har også det her det her lave snit i overdelen af masken, der gør, at man ikke har det her pandeben, der støder imod. Når man umiddelbart kigger på sammenligner den her Esclapes-maske her, som er sådan en standard middelhavsmaske, og så med Omer Zero-masken, så synes jeg faktisk ikke,
Men de snakker lav volume. Altså, jeg synes faktisk ikke, at der er betragteligt mindre volume i Zero-masken, end der er i Escaplast-masken. Jeg synes faktisk, at når man går ind og kigger på højderen, så er der måske en, altså vi taler millimeter forskel på, på højden her. Hvor meget det betyder, det altså på dybder måske ned til 10 meter, er måske reelt bare begrænset, hvis man vil dykke. Dykke rigtig dybt, så gælder det selvfølgelig om at fine-tune sit udstyr og finde hver eneste millimeter, kubikmillimeter, man kan snitte ud af masken. Og der tror jeg da helt sikkert, at Omer Zero den ligger i den lavere ende. Men sådan, til det almindelige dyk, der synes jeg ikke, at der er... Jeg synes ikke, at der er den store forskel på de to masker. Man kan selvfølgelig se den i forhold til sådan en nærmest decideret scuba-maske, som den her Strato her, jeg har her, som er sådan en god, stor, solid maske, jeg købte som begyndermaske. Og der kan man godt se, at der er relativt stor forskel på volumen i den. Stratoen er også simpelthen også meget tungere i det. Men det må nok ikke knække, når jeg havde trådt på den, ligesom min Mystic maske, der knækkede i 1000 dele, da jeg gjorde det. Selve det at tage den på og kigge på den, jeg vil våge at påstå, at der ikke er, man vil nok blive en anelse skuffet, når man ser forskel, eller når man ser igennem Zero-masken, og man ser for eksempel igennem en Mystic maske, som jeg har brugt. Jeg synes faktisk, at Field of View, altså det du kan se rent fysisk med masken, er det samme. Altså, jeg vil sige så den her, at der er ikke mere, du ser ikke mere med den her maske. Det tror jeg simpelthen ikke, end du gør med mange af de andre masker. Den har et smartere snit, det har den. Den har en lavere, altså den har en lavere pandehop, og den har måske en anelse lavere volume, men at påstå, at den har bedre udsyn, det synes jeg ikke. Jeg har prøvet at have den på, og har faktisk gået lidt rundt med den, og jeg synes faktisk ikke, at det er... Det er ikke markant i hvert fald, men nu vil jeg prøve at lave nogle dyk med den, både om dagen og om natten. Og så må vi se, om den er så meget bedre, som de går og siger, den er. Så det var alt for her. Jeg håber, I fik noget af den her, jeg vil ikke kalde det en anmeldelse, men i hvert fald en lille præsentation af min Zero-maske her. Og så må vi jo se, hvad det bringer af sig, om jeg kan lave en anmeldelse af den, når jeg har været i vandet med den. Tak skal I have.